Godmorgen alle sammen. I dag er det fredag, og jeg laver sådan en vlog, fordi at jeg skal til DM på lørdag. Og i dag så skal I sådan se, hvad jeg sådan spiser og hvad jeg gør sådan dagen op til, fordi at jeg skal ned i vægt. Jeg skal tabe mig 1 kilo eller sådan noget i dag, fordi jeg har tabt mig de sidste par dage. Og ja, i morgen er der DM, og så i dag, så skal jeg bare træne. Så det jeg starter med, det er, at jeg går ud og vejer mig, fordi at jeg skal ned i vægt, og så skal man sådan holde øje med sin vægt hele tiden. Så. Godt, så har jeg lige været ude at løbe, og så har jeg lige fundet ud af, at TV2 kommer, og TV2 Nord kommer og interviewer mig. Og ja, det fandt jeg så først lige ud af, dengang jeg lige kom ind ad døren, fordi min mor hun ringede. Men de kommer sådan her om en time eller en halv time eller sådan noget. Så Så nu er TV2 Nords møde, og det bliver sendt i aften kl. 19.30. Men jeg kan lige linke det der nedenunder, så I kan se klippet. Så der kun 3 timer til, at jeg skal ind og smide de sidste 400 gram. Og det bliver hårdt, og min mave knurrer så meget lige nu. Wait, nu kom jeg herind, hvor jeg skal i sauna i en time med vildt meget tøj på. Okay, så det skal jeg på ligge her. Sweater, t-shirt, de der plastikposer og bukser. 2 bukser. Okay, nu har jeg lige været inde i saunaen, og der er rimelig ryddet overalt. Men jeg vejer 54,4, så jeg vejer præcis der mål. Så det er fedt. Hej alle sammen. Nu er jeg kommet tilbage fra indvejningen, og jeg var præcis der jeg skulle. Jeg havde tabt 1 kilo i saunaen. Og nu sidder jeg her med pizza og slik og sådan noget. Så skal jeg bare hjem og frode. Så det bliver virkelig godt. Godt, nu sidder jeg her og æder slik og sodavand og sådan noget. Og ser Warrior med min far. Med min daddy. Og ja. Så har jeg nogle klip, hvor jeg er ude at løbe og sådan noget. Jeg havde en plastikpose på, en sort sæk indenunder, og så havde jeg en t-shirt på, og så havde jeg en sweater på, og så havde jeg en hættetrøje på, og så havde jeg en jakke på. Okay, så jeg tror, jeg vil gå i seng nu, fordi jeg skal være frisk og udhvilet til i morgen. Så godnat.